Okay, hi guys, og velkommen til den her lille bitte video. Jeg bruger normalt ikke skærmoptag, men ellers så vil den her video blive rigtig kedelig og dum. Men jep, vi skal ikke stå som et påskeæg, eller hvad det er. Som I kan se, er jeg rigtig tæt på level 15, og jeg tænker, jeg lige vil finde en lille video, som er rigtig stor for mig. Og det kommer jeg til at se i en anden video, der snart kommer. Men lad os komme i gang. Med denne her lille Og jeg læser ikke højt eller noget, det magter jeg ikke. Det her, det er jo bare en lille video. Så jeg er nu 12. Og det er ordentligt stort for mig. Tak fordi I så med. Hej hej.